Hej og velkommen til den her fodboldvideo. I dag skal vi lave en fodboldvideo, fordi det giver gode visninger. Jeg ændrer lige bolden. Her er den. Tada! Jeg har fået den setup, bare fordi jeg optager ved et andet mål. Så det er ikke så specielt. Men ja, lad os bare begynde. Yes, det kan man også sige. Verdens bedste start. Jeg skal lige hurtigt flippe lidt med min mikrofon. Det må være sådan. Vi sætter den. Vi sætter den der. Yes, så tager vi låget den af. Og ja, så. Ej, det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Vi sætter ikke der. Yes. Men vi skal egentlig ikke særlig meget i dag. Ej, jo, jeg skal rigtig meget. Så. Yes. Det er en af de her dage, hvor jeg skal optage 3 videoer på en dag. Ej, 2, og så en short. Det kan jeg jo glæde mig til. Jeg har også læst så meget som, der kommer en video ud den 9. marts. Og så den 10. ikke også? Rykker det til den 10. på giveawayen på en halv triller. Den rykker til den 10. marts. 7 likes til den 10. marts. Jeg tror, det er på 1 eller 3 likes. 7 likes til den 10. marts. Så kommer der en giveaway. Det lover jeg. Så sådan. Nej. Det er jo undskyld, at jeg har været væk så lang tid. 3 uger. Det er kun fordi, jeg ikke har haft videoidéer. Det er ikke fordi, jeg har stoppet. Fordi det er jeg ikke. Jeg er ikke stoppet. Bare fordi jeg ikke har haft nogen idéer, og jeg ikke lige har haft tid til at lave det. Så det er derfor. Det var meningen. Det var meningen. Det var ikke meningen. Ups. Men ja, det er dejligt at være tilbage. Igen. Jeg har lavet en lille short. Ja. Der er ikke så meget der. Shit. Men så noget helt andet. Vi skal lige snakke om. Det er her, ikke også? Krav, hvor mange procent af jer, der har subscribet til mig, som ser mine videoer. Det er ikke mange, vel? Nej, det er det godt nok ikke. Nej, altså, subscribe. Subscribe bare. Fordi I kan. Så næste mål, ikke også? Ramt 10 subs. Mit næste mål, ikke også? Det er 60-cifret tal. 100 subs. 10, 100, måske 50. Jo, mit næste mål det er 50 subscribers. Ja. Det er sådan meget rimeligt. Hvis jeg bare fortsætter det, ikke også? Jeg kan nok få et gennembrud en dag. Husk ikke at spam kommentarerne. Husk på kanalen. Har I 3 chancer. Jeg skriver navnene ned på dem, der spammer. Det skal jeg nok love at gøre. Det er også træls. Så. Det var ikke mig. 3 advarsler. 1 advarsel. 2 advarsler. Timeout. Band. Så får 2 gratis advarsler. For et timeout.
og så får I et bag. Så vil jeg sige, at jeg ramte mig rimeligt. Jo, det er det. Er der andet? Nej, jeg tror vist ikke, der er. Jo, jeg laver 3 videoer i dag, og jeg gik dagen den 9. Fordi der er jeg i Norge. Så ja. Der er i Norge den 9. Så der er det er jo ikke helt været det bedste tidspunkt at lave det. Jeg kan godt følge mig i. Nej. Men jeg har planer om en video, jeg skal lave her senere i dag. Men ja. Så hvis I har nogle videoer, ikke også? Smid dem ned i kommentaren. Fordi at jeg mangler lidt. Nogle videoidéer. Så det er jo ikke helt det bedste. Mangler videoidéer. Oh shit. Yes. Shit. Det var godt, jeg havde halvt cover på. Vi sætter lige ind i coveret igen. Og så op her. Igen. Bum. Sorry. That's fint. Det skulle også være den sidste dag i dejligt Danmark, hvor det var varmt og til at holde ud. Så fra i morgen af, ikke også? Der er jeg på vej til Norge. Men der skulle jo blive snestorm i Danmark. Så der er jo lidt været lukket. Så er det en short, ikke også? Jeg regner med i morgen, at den kommer ud. Ja. Hvis jeg så lige kan finde ud af at redigere den færdigt. Det regner med, at jeg kan. Den kommer. Så var det der en angrebsspiller skulle stå der. Jamen, så skruer vi den bare med højre herfra. Det bliver en lang dag. Nå, ja. Jeg har stadig... Okay. Langt bag kameraet nu. Så nu se, jeg kan noget. Nej, okay. Det er en fod, en sko. Jeg bare ikke kan til at ramme mål. Endnu. Ja, sorry, du sagde, det blæser lidt. Mikrofonen er lidt dårlig. Så har jeg skidt pødt. Det går nok. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det ligner lidt en paraply. Så ja. Altså mikrofonen er lidt dårlig. Det blæser lidt. Det er fordi det blæser. Ja, nu prøver jeg at tage i det traditionelle skud.
bagved her. Se om jeg kan skrue den ned. Jeg er også normalt goalkeeper. Så det er måske derfor. At jeg er så god. Og ja, det er ikke helt det bedste haircut, du kan have fået her. Det er jo lidt for kort. Så overvejede jeg at sige til ham, der klippede mig. Du løber bare en i-cut. Vil det være grinerne og se min klasse, når vi skulle på skiferie her i morgen? Og ja, jeg siger i morgen. Fordi nu jeg ser det her, ikke også? Det er lørdag. Når jeg optager det her, det er den samme lørdag. Og når jeg så siger i morgen, ikke? Altså, i dag er det lørdag den 4, så I ved det. Så er det jo søndag. Bare lige. Så I ved det. Tænker I nok. Det er fanden, at du retideret, siden du går i søndagsskole. Og siger, måske. Fordi at vi kører om søndagen. Så vi får også fri mandagen. Så det er jo meget fint, kan man sige. Efterfølgende. Så ja, der var ikke rigtig noget der. Kan man sige. Og ja. Hvor lang tid har vi optaget? Det har vi optaget i 11 minutter. Ja. Men jeg smed lige nogle kommentarer. Hvis der bliver nok kommentarer, jeg vil gerne skrive nogle videoer, ikke også? Samtidig med, I kan skrive kommentarer til en Q&A. Altså Q&A. Hvis der ikke er nogen, der kender det, ikke også? Så er I ledet under en sten. Men også er det meget nyt til YouTube. Det er, hvor man skriver en masse spørgsmål, bla bla bla. Og så skal jeg stille nogle. Og så skal jeg svare på dem. Så ja. Så må jeg lige se, om der kommer nok spørgsmål til bliver seriøs eller useriøs Q&A. Det må vi se på. Bare kom med de idéer, I kan. Og husk at skrive noget passende nede i kommentarer. Så ikke bare skrive det der, for eksempel. Du skal stikke en toiletbotte i munden. For det gider vi ikke at se på. Ja. Det kan godt være, at I gider at se på, men jeg gider ikke gøre det. Så ja, de der kommentarer, de er dumme. Skal I til en ekstrem challenge? Der kunne vi måske gøre det. Men ja. Det begynder fandme også at blive koldt på ørerne. Ja. Det var lige dulle på jer. I kan ikke se det, men jeg lavede dulle på kamerastativet. Og kamerastativet er det egentlig ikke. Det er mere sådan en lille bitte stige, som jeg har sat et træstyr på op på, som jeg så bygger mig af. Det er mere det. Det er jo ikke helt det mest spændende i verden, kan man sige. Men den 9. Jeg tror, det er en torsdag, jeg er ikke helt sikker. Torsdag eller fredag. Onsdag? Ja, vi holder den til torsdag. Torsdag den 9. Det lyder fint. Der var jeg tror den til at komme ud omkring klokken 8. Det er omkring klokken 8. Så ja. Den skal jeg også lave i dag. Den her video. Men så har jeg faktisk ikke særlig meget mere, end jeg lige skal ind og redigere den. Og ja, det bliver jeg vel nødt til at gøre. Så
Så lad os lige hurtigt se, om jeg stadig kan hoppe den gamle her. Nej, jeg kan stadig lidt. Så vil jeg bare sige 1000 gange tak, fordi I gad at se med på den her video. Hej hej.